Ja, den laver hun for mit vand til at gå. Det er freaking awesome. Så det godt, vi har bil med mig? Så giv den. Det skal vi have stået der på langsiden. Thumbs up. Den her? Lasse, du skulle også have været før, Lasse. Jeg lagde ikke mærke til, at der var brum. Jeg fløj bare det. Ej, jeg ved altså ikke, om jeg har lyst. Hold kæft. Skub mig, hvis hun ikke gider. Det er bare at gøre det, mand. Ikke tænke så meget over det. Nej, jeg skal bare lukke øjnene nu. Claudia, du skal ikke blive klub, hvis han skubber dig, vel? Hva? Du skal ikke blive klub, hvis han skubber dig. Nej. Nej, men bare lige så vi... Ej, jeg vil ikke høre. Så vent og se, når du kommer op. Og jeg får ikke dine penge tilbage. Du skal have på ikke penge tilbage. Nå, der er der betalt. Okay, så skal du bare hoppe. Claudia. Står lidt langt inden den kurve der? Kom så. Så ikke for hurtigt, men ej. Ej, jeg er ikke så. Shit. Allerede nu. Nu begynder dem løg og kilde allerede. Og prøv at se det i ansigtet. Nøjer på. Ja, og hun er ikke engang kommet op endnu. Prøv at se, hun er helt stiv. Hvordan? Hun kommer over, så var der bare en pige, der hoppede lige, der kom over. Hun skreg bare, siger det der mig og Louise, og vi var helt færdige. Jeg kan ikke lide det, hun har skrevet Hvad? Hvis det går galt, det skal du gøre. Men det er klart, du gør det egen. Men hun måske har epilepsi. Hvis hun har epilepsi, så må Forstår du det? Jeg ved jo heller ikke, om hun var. Nej, men... Fald om helden, en kamera kan ikke engang. Nej, det er det. Ej, det er ærgerligt, skat. Fordi du kan zoome på den her, hvis du gad. Ja, jeg kan godt se det, mand. Du ser sgu da skide godt ud. Kan jeg zoome på min egen? Ja, du kan godt zoome. 2 fingre på, og så zoom. Hvor? Tæt ind på skærmen, zoom. Jeg er faktisk rundt i armene og holdene her. Ja, det gør jeg også. Jeg får det med... Prøv at sige til dig, jeg kigger op på den her, så kilder lidt løgne. Det er rigtigt. Jeg havde fucking ikke gjort det. Det kilder min løg. Jeg kan ikke engang kigge derop. Oh my god, Det var så okay, Marva. Alt det højt op, det der var der. Gør der påska! Kom så, polsk power! Kom så, Claus! Fuck. Bare giv det et skub! Ej, hun græder. Jeg er helt sikker på, at hun græder. Husk der blik! Kom så, du kan godt! Ja, hun sidder sikkert og styrer. Ej, gør hun det, eller gør hun det ikke? Det kan vi ikke se herfra, hva'? Kom nu! Kom nu! Claudia, kunne det være skart? Jeg får ondt i armen for helvede, mand! Jeg kan ikke se, hvad der sker. Nej, jeg kan ikke. Man kan bare se en sort blæk. Jeg kan ikke engang se sort, jeg kan bare se skyer. Hvad er det sky? Hvad er det der? Der kan jeg lige se den lidt. Hun står og tuder deroppe. Hun står for overtagen. Kom nu, det er ikke så slemt. Nu har jeg ondt i armen. Kom så, Claudia, så er det nu! Man vil ikke gøre det herude for ingenting, mand. Du er opbakket. 150 år ligger oppe. Kom nu. 150? 550. Ej, shit, det er altså lige 5 i øjnene. Du kommer hun. Kom så! Kom så! Ej, der holder fast igen. Så er det nu! Kom så! Lad dig falde! Kom nu! Ja! Godt, Claus! Er du dum? Sådan, skat, mand. Du er den sejeste. Det er sygt, det der. Skal du rende med en hoppe? Ja. Det er godt, det der. Hun har kørt noget som dig, Lev. Down. Min også lige der 2 fucking små sten, altså. Jeg sværger, at du er totalt sej. Woo!
Ej, en batteriniveau laver. Nej! Ej, hvor er hun nej. Jeg vidste, du gør det. Det vidste du gør det. Må jeg snakke? Skal du have en tur til? Er det turen klar? Ja, men jeg skulle bare ikke have lukket øjnene. Det var ligesom at falde ned i et stort hul. Prøv at tage fat i det ræb, der har der. Kom her. Det duede. Hvad siger I til en tur mere? Det kom 250 for et hop her, Claudia. Hvad? Det kom 250 for et hop. Det er da dyre, man kan have. Nej. Ja, det var så godt. Kys jorden! Nej, det der. Nej, det er ikke. Du skal ikke begynde at græde, når du kommer ned. Altså, er det så nu? 250 der? Claus! Jeg skal nok betale halvdelen af den. Altså, jeg må indrømme, jeg er sindssygt bange, men... Gør det! Kom så, Claus! Kom nu! Kom, giv mig 250. Ja, lad os. Ja, op og hop, vi skal Kom nok så, betale. vi skal nok betale. Det skal nok. Du er så freaking hardcore, mand! Der var du min søster! Whoop! Du løber tør på batteri. Nå,